Ja, det synes jeg er noget meget fint. Hvorfor noget tøj har du på lige nu? Du har politiuniform på. Det lyder godt nok sødt. Hvor de der piller ved dig selv alt muligt. Ja, fuldstændig. Ja, lige nu, jeg har sådan en lang kjole på. Jeg har ingen stockings på lige nu. Stockings. Hvor høj er du? Du er 1,80, du er da godt nok en stor krabat, hva'? Har du en ordentlig krabat? Har du sådan det et par fine... Nej, det ved jeg ikke. Har du en ordentlig stav? Har du en ordentlig politistav, ligesom alle de andre derinde? Jeg har engang været sammen med en på politiet. Han har en ordentlig stav. Og jeg har jo ingen tænder, så det kunne være dejligt for dig at huske. Jeg kan godt lide små bøger. Jeg har engang været sammen med sådan en lille dreng som dig. Han var søde. Han kunne godt lide slik. Kan du godt lide slik? Det er mega aggressivt. Kan du godt lide slik? Jeg prøver det igen. Jeg synes du er søde. Vil du med hjem til mig og have en lille slik eller to? Er alle børnene blevet hentet ned i jeres børnehave? Fordi jeg kan se her fra min kikkert, der ser nogle børn, og det ikke, jeg kan da godt komme og hente dem, det kan jeg godt. Hvis de ikke har andet at give sig til. Du skal, lad os bare have det som vores lille hemmelighed. Jeg vil lade som om, at den barn er væk, jo. Imens så afleverer jeg hen i morgen tidlig. Hvad er navnet på ham der i den blå kæledragt, jeg kan se her med min kikker? Han virker søde. Du er da godt nok en søde, Bjørn. Fucking noobs. Jeg synes, de er søde. Dennis han crashede læge. Goddag, søde. Har I nogle børn over til stede i dag? Jeg synes, sådan nogle børn, de er vældig søde. Hvis I har nogle ekstra børn over, så kan I bare sende dem over til mig. Det er mig, der står herude foran af hegn med at kigge. Bitte. Ej, I søde. Okay, jeg kan ikke sige noget højt i det, så gider den slet ikke sige det. Ja, den, for det er ikke dig. Nej, så gider den stemme ikke sige det. Det er sådan, og nu er du bare læst det. Det er bare ikke sidsten, der vi har gang i her.